Zebrasang, natteklang, bæven på en mørk savanne, gnistre blik, mundvis slik, sofa-hjørnebusken gemmer, sultesjæl, sjælebræl, bonsai og paddehatte skyer i horisonten. Kommer du nu, kommer du nu, ride buks, ryster. Once were truths held to be self-evident, true hearts speak in bold, leave cursive to the consummate. And this our future past be but pain and pointless all. Altså, jeg vil se, om min poesi stod stærkt nok i forhold til, ja, i forhold til det samlede hele. Jeg skal stadig bruge 5 minutter. I de sidste 10 år der har regeringen og Dansk Folkeparti forgyldt de rige med skattelettelser og vendt ryggen til, når de multinationale selskaber har snydt i skat. Samtidig har det kørt vores økonomi i sænk og givet store dele af, eller gjort store dele af den danske befolkning arbejdsløse. Nu er det på tide at få rettet op på det og få luftet ud inden på Christiansborg. Samtidig med det, så når man har lavet energirenoveringer, så har man jo så alt andet lige i al fremtid en besparelse på energiforbruget, som jo er lavere forbrug i penge, og som jo også er godt for miljøet, og det er jo ikke nogen to dårlige fluer, der er at stå med samme smæk. Det er derfor, vi siger, at det er det område, som vi satser på. Vi har indført nogle reformer, som gør, at vi gældsætter os selv, og vi ikke står i en lige så slem situation, som det er i USA og i de sydeuropæiske lande. Vi har simpelthen sørget for, at der er tryghed omkring familiernes økonomi, og familierne de simpelthen disponerer uden usikkerhed i forhold til, at der ikke kommer skattestigninger eller rentestigninger i fremtiden. I found my flaws, all the thoughts of loss. Ja, så står vi her nede på Kul, inde på Nordkraft, og kan du forklare mig, hvad det er, I er i gang i her? Vi er i gang med at skrive en bog og illustrere til. Der sidder en masse unge, håbefulde mennesker her, der skal skrive en novelle sammen med en illustrator. Og den skal forhåbentlig komme som udgivet. En aktiv hovedperson. Hovedpersoner, som bare sidder på deres værelse i deres hus og overhovedet ikke handler, de er ikke interessante hovedpersoner. De har så efter workshoppen, der har de, jeg tror, de har 2 uger til at gøre det færdigt i. Så skal det leveres ind, og så skal det trykkes. Så er det sådan med fantasy hovedpersoner, at der ligesom er en, kan sige, nogle generelle træk, som går igen i fantasy. Vi ser i nyere fantasy en tendens til, at vi får nogle mere og mere almindelige hovedpersoner, som f.eks. er en ganske almindelig skoleelev til at starte med, og så sker sådan en opgradering, når de møder det fantastiske verden. Oftest kan de finde ud af, at de måske i virkeligheden er en prins, eller har nogle helt unikke evner, som kun de har. Nu har I været her i cirka 2 timer, og I to, I kender ikke hinanden, vel? Hvordan er det at sådan skulle lære en helt ny en at kende, og så arbejde med noget så tæt på den? Altså, jeg synes, det er spændende, fordi at, man bliver sådan klogere på hinandens kreativitet, synes jeg.
og man kommer til sådan at hurtigt at lære hinanden at kende på et eller andet punkt, fordi at når man er kreativ, så er det sådan meget tæt ind på sig selv. Det er sådan min mening. Ja. Er I så skuffet over noget mod den andens arbejdsmåde, eller er det helt fint? Nej, jeg synes det er helt fint. Altså, det er jo ikke fordi man forventer det store. Altså det er jo bare det at arbejde sammen, det er jo allerede sådan udfordring, som gør det sjovt og spændende. Havde du en grundhistorie, og har hun ændret på den siden I kom herind? Nej, det tror jeg ikke. Så langt tror jeg ikke lige noget endnu. Nej. Hvad skal jeres historie omhandle? Indtil videre, så har vi vel fundet ud af, at det omhandler om en mand, eller en ung fyr, der omkring, som har evnen til at kunne spole frem og tilbage på tiden. Jeg har i mange år været aktiv i foreningen Håbfulde Unge Forfattere. Jeg meldte mig ind, da jeg var 17 år, da Nicole Bøjl Rødtnes oprettede foreningen. Og siden har jeg jo så været medlem, for nu er jeg 25 år. Og i den her forening, der er nu flere, der er debuteret som forfattere. I sin tid, da vi meldte os ind, var der ingen forfattere. Og der er kun 100 medlemmer i foreningen, men allerede 5 forfattere og et par på forfatterskolen. Derfor så mener jeg... Så vil jeg sige velkommen til det, som er som er en bogpræsentation. Hvad hedder den novelle, som du skrev? Den hedder Aldrig Alene. Og hvad handler den om? Det handler om en dreng, der vandrer sådan rundt omkring. Han bor i en kirke, hvor han kirke er hans hus nærmest. Han nemlig stukker af for sin familie, fordi hans familie er sådan rimelig meget streng med ham. Så han flygter simpelthen til den her kirke her med en genstand. Sådan nærmest en juvel eller diamant, sådan en slags halskæde, som han så tager med sig overalt. Fordi at den har tilhørt hans bedstefar, hvor den er virkelig hans bedstefar, det var simpelthen, du har en, han så op til. Og den tager han så med. Men så det med, at han tager den halske op, der er sådan en slags forbandelse, sådan en dæmonagtig spøgelse, kan man sådan lidt af et eventyrsvæsen kommer frem, og så vil simpelthen have fat i ham og drengen her og dræbe ham. Det var kulden, der pludselig tog over. Da slangens tunge viskede med en stemme, og en og samme stemme. Stemmen var lav, men gennemtrængte slyngerne altså hen over jorden, ligesom kirkens skygge. Ondskab. Det var da, jeg vidste, hvem der stod bag mig. Den selv samme kraft, som jeg indtil da kun havde følt som et kuldegys, langt ned ad ryggen. Man kan også producere
egen strøm med vind, husstandsvindmølle, og ja, afhængig af hvor man bor og hvordan vindforhold er og så videre, kan det også være helt fint. Eller man kan jo købe andele i vindmølleparker, og så på den måde have sin egen produktion, selvom den ikke er direkte og ikke direkte på matriklen. Yeah. If you go to Japan, then perhaps you will be disgusted with the Japanese toilet because it's warm. The toilet seat is warmed up already. It's not because other people used it, because it is electronically warmed up. And you know, Japanese home is actually very cold, and Japanese summer is more tougher for the human body. So Japanese houses traditionally made for the summer. So it's rather cold during the winter time. Of course, this northern part of Japan is different. They have very isolated, good isolation in the house. But in my area, the most part of the Japan, a Japanese house is very cold during the winter. Then we don't have this central heating system. So we normally buy these stoves, you know, which just warm up partial part of the house. So corridor in general and toilet in general is very cold. Sådan lidt tørre tal på de her to tal, 73% og 27%. I USA der laver man de fedeste målinger overhovedet. Jeg ved ikke, hvordan de gør det derovre. De gør det bare. Man har målt på os i den vestlige verden, når vi laver pensum til skoler, folkeskoler, gymnasier, handelsskoler, universiteter osv., college, high school derovre. 73% af alt, hvad vi underviser, det tiltaler den venstre hjernehalvdel. Og kun 27% det tiltaler vores højre hjernehalvdel. Og det der med de to hjernehalvdele, det kan I se på det billede deroppe der. I venstre side, det er sådan meget analytisk, matematisk, logisk, sekventielt, dong, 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 dong.